1058. Nej. Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Kan du smile til en kære og vinke til en stær, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. En rød kælk, en smed, en bly, en kopp, ja. et grantræ, en Ja, men jeg plejer så bruger det. elsker nemlig dig. Ja. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træ, så har du fundet ind til det, som gør livet allermest værd. Du grønne skov, du glade lærker, og huske lov, at jeg kan mærke alt det med mig. Har du det som jeg er, du dus med himlens fugle og skovens grønne træer. Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Kan du smile til en kronhjort og vinke til en stær, så har du fundet ud af noget, som er meget værd. En rød kælk, en guldsmed, en bly for et grantræ, en vipstjert, de elsker nemlig dig. Er du Han må indpakke. Ja. Nej. Jeg får den her. Jo. Hvis du her luttla Ola som gonger i badnagar i fuglafyrir og sen skriver seg i rumpene. Akkeren kan bli upp til 4 meter lengre og vekke seg gjennom permanere av bøtten. Og så det kreppan vi skulle avbøtte i New York her i Mike. Jeg var bare sådan helt nervøs. Camilla er i Canada med bilkort. 7.000 kilometer væk hjemme fra sin mor. Mor, det skal du ikke. Undskyld. Men jeg har det fint. Det er mere dig, jeg er bekymret for, mand. Hvis jeg havde bare... Hvad har du ikke? Jeg tror I. Tvei